Æble med æbler med til mig i dag. Hvad så alle sammen? Velkommen til den her crib-video. Vi er tilbage på grinden. Karl rammer grinden. Spiller lidt kok. Hvad så, bror? Ja, 100. Ja, 100. Back at it. Så begynder vi at heavy whack at it. Jeg gik ned på minus 58. Du skal have minus 59. Ja, det er også der var noget tid. Nå, okay. Ej! Jeg gider ikke at have den, Patrick. Jeg skulle da heller ikke have den. Kan man fucking kiss mig, kiss? Prøv mit MacBook. Det gør jo grin af. Kiss mig, stop. Jeg er medlem af en boligforening. Foregår der? Fuck, vi keder os. Ja. Når vi har lavet mange af de der vlogs, så sætter vi dem sammen til en spillefilm. Ja, jeg kan godt lide røve. Jamen gutter, vi ses lige på et andet tidspunkt. Og gutinder selvfølgelig. Vi keder os af helvede til, men der er ikke rigtig noget content her, så vi ses bare senere i gut. Ja, vi har frikvarteret, der regner af helvede til, vi skal i brug, så vi er ligeglade. 100. Du sæt dem sådan ved siden af hovedet. Man kan lige en iPad, hvis I ikke ved det, så er der faktisk så halvt på den her etage. Så det er bare så I ikke skal gå hele vejen ned. Just jump. Ja, 100 er vi i Vilka, bror. Ja, 100. Ja, 100. Kan du ikke filme lidt? Jeg gider ikke at filme mere. Til mig, der vlogger, så er det jo som om, at det kun er mig, der er YouTuberen. Ja. Men det er jo faktisk os alle sammen, der er det. Det er faktisk. Fælles kanal. Så er Philip også ankommet. Fuck, du crip. 100 er kommet. Philip laver sin daglige backflip. Let's get it, bro. Så har vi 100'erne. Det er derfor, jeg vil give en lytpind. Patte! Vend jer om! Det er fandme den der vej! Ej, Chris. Ja, 100. Festen er fucking kedelig. Der sker ikke en pis. Vi keder os helvede til. Det er ikke engang sjovt. Nej. Karlen synes også, det er kedeligt, synes jeg. Philip, han står der og bare med. Lukas, han er der. Han er også bare med, fordi han sveder. Men i hvert fald, der kommer nok ikke så meget fra den her fest, fordi det er pissekedeligt. Ja, 100. Fuck, vi keder os. Ja, vi kom ikke rigtig med nogen outro, så det gør jeg lige. Det var en fucking kedelig fest, så vi filmede ikke en skid. Det beklager jeg, når jeg havde sagt, at det blev sygt, men det gjorde det ikke. Så jeg har nok ikke andet at sige end 100.